W Speed. Vi er i Fields, og vi skyder trolde. Vi skal lave nogle lidt små pranks lidt omkring. Det er fucking sjovt. Sådan lidt på toiletterne, og så lidt i Bilka. Noget lidt. Alright, buddy. Så har vi noget sovs her. Backup screamers, som det er lidt sjovt her. Lad os begynde. Fuck, det var Carlos. Ej, det er færdigt. Next step til videoen er det sjovt, det kommer. Vi skal til fucking Bilka, lad os komme derover nu. Let's go! Kom med Carlos og filmer. Så filmer du mig. Nej, der er også en, der skal gå med dem, så vi ikke er 4. Okay, du går med dem. Okay. Nej, men det er mere mening. Det er bedre, hvis vi er 4 og vi er 2, fordi så er det ikke obvious, at vi splitter så op. Giver det ikke mere mening? Du skal begynde at starte. Hvad har jeg gjort? Hvad er sekunder cykle rundt? Så arbejder lige der. Nej, kom nu. Tjek hvad klokken er. De siger, at vi skal råbe. De siger, at vi skal råbe nu. Kom nu, kom. Like, subscribe for flere videoer som dette. Han kunne gå ind i prøverummet og så skrige. Så spiller vi op. Det bliver fanget, bro. De gik jo også den her vej, så skal vi ikke gå tilbage. Nej, kom. Det finder jeg. Skal vi råbe nu? Ja! Vi skal bare, lad os gå nu, så er vi sikkert. Skal vi bare gå? Ja. Vi dipper for dem, kun vi joker bare. Vi skal være nu. Kom, vi dipper nu. Okay, ja. Kom, vi dipper nu. Så vi var nødt til at gå forbi det. Der var fucking mange vagter. Og sådan, hver gang vi fandt et sted, ikke? Der var sådan en øde, ikke? Så råbte vi, og så løb vi rundt om hjørnet. Og så var der bare 24 milliarder mennesker, der kiggede på os. Det var helt crazy. Og så stod der bare en vagt, og bare stod og stirrede på os for inde i butik. Det var så godt. Ja, og så var der også en af vagterne, som begyndte sådan at tale til os. Vi fik den her. Så Og så fik vi. Vi skal lige se, hvad vi kan med den her. Det er en rulle for Bilka. Let's go gambling! Det kan. Hvorfor ligner det Tinder? Ej, det gør det faktisk. Jeg tager basketballmaskinen, bro. Den er bedre. Chef. Så vil du join basketball? Nej, så lige her. Fuck, du røv! Nej, jeg har allerede brugt 100 kroner på det der gambling. Hvad hedder det? Rimbet. Ja, Rimbet. Nej, jeg mistede det på Blackjack. Hvad? Okay, jeg skal have 2, fordi jeg er sådan en rigtig gambler. Vi vil ikke rigtig kaste den her ud over de der 3 etager. Lad os se, om vi kan spille noget bordet. Så vi har bowlingpinden dernede. Og vi har bowlingpinden. Så jeg tænker, at den skal vi... Den her var. Klar? Yes! Der er strike! Det går ned. Det ser dejligt ud. Jeg kan ikke komme. Holy shit, guys. Så ender den hernede, og der er fucking... Træk den her. Kom.
Nej, det er godt, vi sidder fast. Vi sidder fast. Hvad fuck gør vi? 3 minutter. Løb. Ja, kom nu. Hvad er det? Sådan en vagtrum. Tak for, at jeg gad at se med, og det var super hyggeligt. Vi skal i hvert fald lave flere videoer. Det var fucking godt. Ja, og der kommer en par to måske i et andet center, men det kommer snart. Hey, little buddy, ain't I feel like yeah.